tyske knaus har i 2017 erstattet Sky Plus-serien med tre nye modeller i den luksuriøse, helintegrerede Sun i-serie. Nemlig Sun i700, LG, LX og LEG. Her kigger vi nærmere på Sun i700 LEG-modellen, der er indrettet med enkeltsenge bagerst i vognen, og under de hævede senge findes en stor garage med god plads til alt det campingudstyr, du måtte få brug for på ferien. I soveværelset finder du også separat toilet samt brusekabine, og toiletdøren kan også bruges til at lukke af mellem stue- og soveafdelingen. Køkkenet findes midt i vognen, og der er god plads på selve køkkenbordet, da gasplus er placeret bagerst på bordpladen. Samtidig er der store udtrækskuffer med plads til alt det køkkengrej, du måtte have brug for på ferien. Køleskabet er på 145 liter og har indbygget fryseboks. Forrest i vognen findes sædegruppen med plads til 5 personer, når førersæde og passagersæde drejes rundt og bliver en del af stuen. Over sædegruppen findes en hæve-sænke-seng, så der bliver plads til 2 ekstra personer, hvis man har overnattende gæster. Som standard kommer modellen med Truma kombifyr, men det er også muligt at opgradere med Alte-varme, der sammen med den dobbelte bund er med til at sikre, at du kan bruge autocamperen hele året. Sun i700-serien er bygget på Fiat-chassis og har med sine 7,44 m en totalvægt på 4400 kg, hvilket også betyder, at den kræver stort kørekort.